Hej og velkommen til kanalen. Jeg er ude på en lille challenge lige på tiden. Jeg har med at gerne vil være lidt sundere. Og så er der mange, der siger, ja, du skal jo bare spise 600 gram grønt om dagen. Men jeg synes altid, det har været lidt svært. Og jeg har altid måske bare spist 100 gram eller et eller andet. Så nu vil jeg prøve inden for en uge at se, om jeg kan nå de 600 gram på en dag. Og jeg tænker, I skal være med til at følge med i. Så jeg er faktisk lige ude at købe ind. Som man kan se, så står der en stor pose for Netto her fuld af grøntsager. Jeg synes, I skal være med til at se, hvad der egentlig er i den. Der er faktisk ret meget i. Jeg ved ikke helt, hvor mange kilo der er, men jeg tror, der er i hvert fald 5-6 kilo. Så man ikke, der er nok til et par dage i hvert fald. Men lad os da lige prøve at se, hvad der er i posen også. Jamen lad os starte med nogle bananer. Det er jo selvfølgelig vigtigt. Jeg tænker, det er en nem måde at få noget grønt ned på. Jeg tænker, at det måske skal være sådan, at jeg spiser måske to frugter om dagen. Det regner med cirka 200 gram, og så resten er grønt. Det skal siges, at jeg er ikke nogen ernæringsekspert eller noget som helst. Jeg bare prøver at leve som helt normal dansker. Og prøve at spise lidt frugt og grønt, og se om man kan på den på 7 dage, og se egentlig, hvor svært det er. Hvad har vi ellers hernede i godt i posen? En agurk. Ja, også nemt til, til de nemme måltider, tænker jeg. Så har vi nogle, hvad er det? Nogle skovbær. Nej, blåbær. De er også rigtig fine i hvert fald. Der tænker jeg til morgenmad ned i noget skyr eller noget. Så der er en nem måde at få det ned på. Og hvad har vi her? Noget bladcelleri. Det tænker jeg også som stave, måske noget skyr eller noget andet. Så nemt om aftenen til noget snack. Så har vi en stor orange fætter her. Det er det, man kalder Hokkaido. Den har egentlig tænkt mig til at lave til noget suppe eller noget andet. Den vejer jeg godt, så den tænker jeg også er fin. Så har vi nogle squash, egentlig også rimelig fint. Det er jo lige på tilbud, så der tænker jeg, det var en måde lige at få lidt billig grønt ind på. I stedet for bare en agurk. Selvfølgelig gulerødderne. Gulerødderne tænker jeg, at jeg vil lave nogle nemme ting, som man lige hurtigt spiser noget. Skære dem ud og lægge med vand eller andet. Tænker jeg, at jeg laver en video om, hvordan man lige gør det. Så har vi nu rødbeder. Det er det store emne lige nu. Alle siger, at man skal spise rødbeder. Det skulle følge nogle eksperter, jeg har set i hvert fald, give 10 år mere. Så det vil jeg prøve at lave nogle eksperter på også. Og noget vokmix, lige til aftensmaden. Og nogle bønner. Tænker jeg også er nemt og billigt. Og lidt broccoli. Også, jeg har købt lidt meget af det på frost, for jeg tænker, det er nemmere, som jeg skal stå og bøvle med at skære det og sådan noget. En af mine store, man kan sige, fordomme med alt det her grønt her, det er, at det er svært og det er dyrt og sådan nogle ting. Og det vil jeg prøve at se, om det egentlig er. Nu har jeg købt for ca. 144 kroner, så må se, hvor lang tid det rækker. Men jeg tænker, vi starter i morgen. Og der vil jeg prøve at spise morgenmad først, middagsmad og så aftensmad. Og så se, hvor svært det egentlig er at få de 600 gram om dagen. Jeg håber, I er villige til at kigge med i hvert fald. Jeg er i hvert fald spændt på, om det lykkes mig at spise 7 gram 7 gange om ugen. Det har jeg aldrig prøvet før, kan man sige rigtigt. Jeg har altid sådan lige spist sådan, måske 50-100 gram, så det tror jeg bliver svært for mig at komme igennem. Men jeg er i hvert fald glad for, at I vil følge med i hvert fald. I kan måske også selv gøre det. Har I en kommentar til noget, jeg skal prøve at spise eller noget, så skriv det i kommentarfeltet. Ellers synes I bare, at I skal give nogle like, hvis I har lyst til at følge med i hvert fald. Men vi ses lige pludselig. Hej hej.